I dag skal vi filme Gran Turismo 6 over ved en af mine venner, Jonas. Ja. Ja. Og ja, lad os komme i gang. Som sagt, så har vi unboxet det før herhenne. Og det her skal ved det. Den kommer man ikke til at køre mest i, tror jeg. Men vi spiller lidt go-kart, og ja, det er sådan set skema. Så lad os komme i gang. Så er der, man kører. Det kan vi hurtigt finde ud af. Se, der bliver nu. Ej, Okay, det gør vi. Okay, det gør vi. Så Mina, I skal lige se, hvad der vinder. Er I klar? Det er mig. Det er mig. Nej. Sten, saks, papir, nu! Sten, saks, papir, nu! Ja, jeg vinder! Okay, Så jeg starter. jeg starter. Okay, Nej, der. jeg starter først tilbage her. Ja. Enter. Vi spiller ikke Kavette. Jeg plejer at spille Gran Turismo 5 derhjemme med ret. Så nu skal jeg spille Gran Turismo 6 med controller, og jeg er ikke en god, skal jeg bare lige siges. Så jeg laver en fejl. Og det er mest for sjovt spil, vi laver med at crashe ind i folk, og så er det ikke alvorligt game. Det er ikke så sjovt. Det synes vi ikke er sjovt. Det synes vi ikke er sjovt, nej. Swag. Men I må rigtig gerne subscribe vores kanal og like og fortælle til jeres venner og alt det shit, der nu er. Så vi helst skal komme lidt videre med vores, kanal. Ej, det er fint højde. Ui! Øj, det var så flot. Jo, jeg kommer! Og som sagt, det er Jonas. Det er min ven, jeg over ved, men Jonas fra min panelklasse, det er ham, der er med i kanalen, og mig, som hedder Sej, og Mikkel fra min panelklasse også. Så vi har kanal, der hedder LetsPlay.dk, og jeg er 12, og det er vi alle egentlig. Men ja. Men ja, ui, tak. Nej, jeg skal ikke bremse. Ui, jeg er bak, mand. Fuck, jeg er god. Det gik da super. Jeg synes, det gik godt. Vent da. YOLO for life! Ej, jeg skal få ind til det der skilt igen. Det var simpelthen så godt. Det er bare meget svært. Er det ikke? Nå, så må jeg få ind til en eller anden sekvation i den anden del. Nej. Du skal ikke bremse det. Jo, jeg skal bremse lidt. Jeg synes, det går godt for mig. Jeg er på en 4. plads ud til nej, det... Jo, det er. Jeg er så god. Okay, nu kommer I op på 1. plads, så vinder jeg lige 4 milliarder. Så kommer man lige her. Så kommer man lige sådan der. Jeg er så pro. Nej, jeg er så bad. Der er ingen, der kommer foran mig. Fordi jeg er så god. Nej, der er ingen, der kommer foran mig. Se, han kommer ikke foran. Jeg er så god. Fuck os fluer. Au! Okay, jeg vil prøve sådan her. Hvor er stregerne? Jeg kan ikke se stregerne! Jeg kan ikke se stregerne! Hvor er banen? Jeg er god. Nej, sidste plads, det går ikke. Skal lige? Nej. Banen må ligge lige op for. Eller jeg ved ikke, jeg kender ikke banerne. Jo, ja, lige op for. Kom så, fuld gas. Kom så, kom venner. Kom nu! Yes! Wow! Fuck, jeg er god! Okay. Næste bane skemaet, det ved jeg ikke, hvad det er for en, men det tager vi. Og det er Jonas, min ven, der spiller den. Og han er jo højst sandsynligt nok lidt bedre end mig. Men ikke meget, vel? Nej. Han er 2000. Jeg er så god. Au!
Ej, det håber jeg faktisk ikke, at jeg sætter sødt for en. Ja. Ja, det er sødt for en. Øj der! Hvad? Det er glasvand. Det er jazzvand. Jeg vil gerne have blomsterne, når jeg bliver store. Er det ikke Tobias, som sagt, eller hvad? Hvad fanden er det for noget? Nej. Wanna baby. Alle de andre rødder. Ole Lund Kirkegaard. 365 gymnasiehistorier. Og den ved jeg ikke, hvem af forfatteren er. Men det er højst nok en skrift. Mange bøger og rullepølser. Vigtig information om Ferrari. Hvis I godt en Ferrari, er helt original farve en Ferrari, det er gul. Det er bare blevet mere fancy og rød, så det... information om rullepølse. Hvis I godt er kommet sygdom i rullepølse, så pas meget på med at spise rullepølse. Og hvis I sidder og spiser rullepølse lige nu, så har jeg ondt af jer. Ej, bare lige så I spiller maden ud. Det er ikke farligt at spise rullepølse. Men I har, ja, hvad siger man? Ja, nogle ting er gode, nogle ting er ikke gode. Og det kommer an på, hvad folk tror på. Flyver! Er det ikke, jo, er det ikke den her bane, hvor jeg flyver op i? Fuck ja, så skal vi lige til skills der. Skal vi vise mig skills? Ja, skills. Det er meget godt. Prøv mod dig med. Sådan der, så skal der en face-fader i muren. Nu kan vi se, det godt. Det er bare perfekt, hvis man sidder og filmer det. Jeg kan godt lide Mikkel, han har lavet en video, ikke? Hvor den hedder Mikkel nu, men han er level 7 i spillet. Og han er bare level 32 og 60 og sådan noget. Ja, så kommer man totalt overskills her, hvor han flyver op højt til syg. Kom nu. Ja tak. Woo! What the fuck? Oh, nice! 3 gange! Kom nu. Er det ny rekord? Nej. Nå. Ja, jeg har fået en ny topal. Seriøst? Nej. Jeg har Fuck, hvor nice! Åh, cool. Okay. Nå, ja, i stedet for at ligge på første plads, så ligger vi så på 5. Men det er jo meget sejr. 3. Det gik meget hurtigt fremad, synes jeg. Fremad i fødderne, og nu går det galt, kan jeg mærke. Okay, det er ret så meget godt. Oh my god! Nej. Jalse. Jause! Hvad betyder det? Moin! Moin! Moin. Moin! Hvad betyder det? Det kan jeg ikke huske. Nej. Jo, nej. Ja, sådan noget. Et eller andet lille. I Sønderjylland elsker vi at spise meget kar. Nu bliver jeg syg. Jo, vi er der. Hende i basen. Kom ud i Sønderjylland. Ja, kom ud fra Sønderjylland og sige kar. Jo, kom ud. Kar. Find ud af det. Vi er klogere i verden, menneske. Ej, bare lige for at sige det, han er faktisk meget klog. Ja. Og jeg er jo totalt uklog. Fuck dig. Jo, nu kom. Er det ikke nu skillsen kommer? Nej, det er ikke. Jo. Jamen, jeg kan godt ikke have tidspunkt. Det gider jeg ikke. Jo. Nej. Det er fucking sejt, når du gør det. Det er mega overpower. Ja. Det er heller ikke det. Ja, bare gas. Mod flyve opad. Nej. Fuck. Nej. Kom nu, gas. Nej. Nej. Hvor helvede. Drift ind i jer. Nej, det nåede jeg ikke. Anden plads, det er sat i orden, når man laver sjov game. Det er lige meget. Og kæft, sin bil er totalt oversmadret, men. Så fik vi lige samme øjensyn. Så skal tegspillet. Ja, jeg spiller. Ja, jeg er glad for at bare meget. Ja. Oh my god, man fik mange penge. Nej. Jeg er ikke mange penge. For sent. To ting.
Og Jonas har lige spillet en lille succes. Så jeg spiller i en bane. Vi starter med, at jeg spiller. Så spiller han, så spiller jeg. Og nu er det mig, der skal spille. Jause. Jause. Hvad betyder det? Jeg ved det ikke. Du står jo hele tiden. Fordi jeg har sagt det 2 gange nu. Jause. Jause. Så overalt på mine fødder. Nå. Det er lige meget. Det er fuldstændig lige meget. Så. Loading. Førsteplads 9830, og jeg kan ikke nå det til tredjeplads 400. Nej, 4090. Fuck, det lyder godt. Hvordan spiller det? Ja, det skal så meget i studie. Det kunne sgu da være mega awesome. Jeg skal ikke have ret, når jeg siger det. Se, det gik så godt. Skilt, flyvende skilt. Det går alle sammen, nu kommer jeg også. Skilt. Jeg skal ikke bremse, ikke nødvendigt, fordi bilerne bremser mig. Ej! Nej, det gør du ikke. Det håbede jeg lige, de gjorde, men de er ikke så søde. Nej. Kom over for satan. Jo. Jeg kan ikke se, der var nogen vej her. Se, bilerne, de er simpelthen så søde, de bremser. Gas nu for satan! Dykken, der skal køre over. Se, tredjeplads. Hold til op, hvor er jeg god. Og det er en gassen der. Men Og kan lige over. super søde. Og så Lige over, hvor er lige? brems ned, og så Hvor er lige over? Ja, det var så dumt. Du skulle bremse godt. Oh my god, jeg var langt ud. Fuck. Bak. Og så køre ud. Du må ikke køre i stedet, det er fucking. Det er fucking bedre. Det er dårligt for dig. Ej, jeg er 6. plads. Det er det bedste, man kan være. Nej! Kom nu, hey. Ja, find you. Så, alt på nu. Nej, nu crasher det for mig. Nej. Ja, jeg kommer ikke ud af den. Ha! Boys, Karl. Så er han nervøs. Det vil ikke gå. Du skal bremse. Jeg skal ikke bremse. Se, det går meget godt. Jeg kunne kun et skilt ud den her gang. Jeg er en kejle, ligesom dig. Ja, jeg har en kejle. Men jeg kan ikke huske, der er en sang, der er... Kør lige over. Der er en sang, der har ikke med kejle at gøre. Jeg kan bare huske det. Det er vildt. Og så kør lige over Så igen. kommer han her. Brems. Kør lige over igen. Jeg går lige over igen. Jeg ved bare ikke, hvordan. Fuck, det går godt, det her. Du skal køre ud på banen. Anden plads, mand. Hvad er det? Det var en engang. Kør foran. Kør ind. Kør ind. Hvad laver du? Pisse. Er du dum? Nej, jeg er ikke dum. Se, nu redder jeg lige den, så kommer jeg lige op på 4. plads. 5. plads. Jeg bremser! Ja, se! Ha! Ud af banen. Han er diskvalificeret. Kom nu, Karl. Ja, du kører overhovedet ikke selv ud af banen. Nej. Se, nu bremser biler, mand. De er simpelthen så søde, nummer. Hold op, du skal bremse den. Ja, kør lige over. Lige over. Okay. Ej, hvor... Jeg kender ikke den her bane, jeg kører bare. Okay, lige over. Hvor er jeg henne? Der. Følg sporet. Kom så. Jeg skal bare satan der her. Okay, se, han er så sød. Han bremser for mig. Han bremser ikke for mig. Se, øj. Gas, kør! Ui, se. Jeg må ikke bande. Sige min mor også. Hallo, Tej. Se, de bremser for mig. Alle biler lige bare så smadret gulv, fordi jeg kørte ind i. Nej, jeg har sådan. Har du 5 mulighed? Så har jeg Pixeline-grin. Pixeline, det var med det. Kender du ikke Pixeline, Du hvad? er førsteplads. Jeg er pånet i. Er det ikke? Nej, det var ikke. Jeg er ikke pånet. Pånet. Fucking flue. God. Sidder der eller? Fluer, de er lort. Og det er ikke engang løgn. Oh my god, der er en med fra Japan. Det er flag dernede fra Sjælpladsen. Miyazaki. Den kommer fra Japan. Det er bare Jeg snakker lidt sjovt, fordi jeg er bøje på. bøjle. En gannebøjler, den er fucking lort. Det er fucking lækker. Den er fucking lort.
Så man, prøv lige at se den her plads. Hvor er mål henne? Jeg er ikke særlig mål. Okay, jeg kan se. Lige over. Bare lige over. Det er fuldstændig lige meget. Hvor er jeg? Okay, så skal vi den der vej. Det er vildt. Ja. Nede. Hvor er jeg omkring? De er helt væk fra spor, mand. Så er der bare lige ud. Og så er det ikke her. Nej! Det er ikke målet! Det vidste jeg godt. Nu taber. Nej. Det gør jeg ikke. Jo. Nej, se den så langt væk, man kan næsten ikke se den. Nu taber jeg. Nej. Nu kommer jeg. Se, så. Se, de er bag mig. Jeg tror sgu, det var mål. Det var et helt ombestemt. Målet er lige derovre. De der 2 streger. Over. Ja, du skal ikke kun i det der, din. Hvor? Jeg er nok. Ja. Du skal vinde. Gas for fanden. Og så noget. Gas! Ja! Det er der større. Wow! Ej! Så kan vi stå ned. Ja. Seriøst? Ja. Må jeg lige se? Fuck, hvor klam. Oh my god! Fuck! Oh my god, hvor er det bien? Prøv lige. Fuck, hvor klam, man kunne se selve pikken. Okay, vi er lige vi stopper ikke. Der er eftersøgning af bil. Jonas han er simpelthen lige blevet slukket, og pikken den sad i. Ding! Man kunne se det. Se den fucking... Ej, man kan ikke se. Ej, man kan se... Jo, det der. Det er en fucking klam pik, og den sad der. Altså, det der kød der, det pumpede faktisk. Ja. Tag du på. Jeg kan gå fra. Ja, fuck, det var klammer, det der. Det var bare klam, det fortæller jeg dig. Jo, så er du ikke bare hoppet rundt. Hvordan fanden kan den stikke dig? Så er du ikke bare hoppet rundt nærmest. Hvordan fanden kan den stikke dig, når du sidder sådan... Hvordan kan det lade... Nå, så lad sig gøre at få et bistik. Jeg håber ikke, du er allergisk over for bistik. Nej, det gør jeg heller ikke. Satan, det går ondt. Kan du se? Fuck, det er mærkt. Er du sikker på, at det ikke er et eller andet, der lige har lagt i sofaen, hvor du gjorde sådan? Nå, men jeg tænkte, jeg skulle bare se sådan min finger, så tror jeg, der stod en bil, og så... Det var fandme klart. Du må give mig ret, man kunne se sådan ud pikken. Jo. Og så kunne man se sådan en... Den kød, der sad. Man kunne se sådan en kød, der sad ved pikken, og så sad der og pumpede den. Man kan se, at det er et bistik, fordi der bliver helt vildt rundt om det. Ja, det er lige meget. Nå, vi skal lige køre, vi skal... Du er bare helt stiv, jeg er bare... Det er lige meget. Vi skal køre go-kart. Nu skal lige køre go-kart, og det er Jonas. Med et bistik. Ja, det er Jonas, den bistikkede dreng, der kører. Man kan se det. Prøv lige vise det. Hvor fanden er det henne? Der, man kunne... Ja, der. Som I kan se. Det er fucking sygt, det der. Det er så awesome. Så fik vi bistik. Ja. Den her bane, den er mega nice. Ja, så fik vi lige bistik med på videoen. Det er bare så perfekt. Nice. Den er fed, mand. Okay. Fuck, inside bag. Fuck, hør over, sådan der er ikke nogen, der kan... Så skal han bare... Oh my god. Det går stærkt, mand. Det er lige meget... Øj! Nej. Det var flot. Det går ikke. Det går. Den bliver nødt til top. Desværre. Det kan jeg ikke. Okay. Jeg kan det ikke. Ja, vi gør det om. Jeg kan det ikke. Nej. Vi tager det sammen, og det er Jonas, der kører igen. Oh my god, prøv at se, hvor mange fotografer der er. Han må ikke komme foran mig, han der. Han skubber til mig, det er mega unfair. Fucking sej bane. Ja. Det går næsten. Jeg skulle godt blive med det. Det er fandme mærke. Prøv at se, hvis der bare har sat bil, så ville vi godt have ned i den. Det går ikke. Nej, det er fandme stærkt. Det er ikke helt med. Og det er faktisk, folkens, det er ikke i alle videoer, man får det at høre. Det er derfor, at man lige skal... Det er derfor, vi alle jeres venner lige skal se videoen, hvor det er simpelthen så god. Så bare skruer frem. Den er simpelthen så syg.
Og ja, det er derfor, I skal lige spole frem i videoen, så jeres venner lige kan se det. Og så den er simpelthen så via pil her. Nej. Den er simpelthen så via pil her video, på grund af at han får bistik. Vipse. Vipse. Jeg kan ikke finde forskel. Hvem er det, der taler det der ting? En bil, en vips eller hvad? Jeg ved ikke, hvad det var. Jeg ved heller ikke, hvad det er. Jeg ved i hvert fald den der ting ud. Ja, det er jo forholdsvis ulækkert, at der er sådan en klam pik i. Og jeg håber ikke, det var en pik, der så så bliver det først lige lækkert. Bare lad os se en kæmpe klum. Der er anplads. Andenplads! Okay. Og det er førstepladsen. Det er for helvede! Nej, jeg taber! Nej! Okay. Men finish. Og det var dagens video. Det var dagens video for i dag. Og I må gerne vide nogle af vores andre videoer. Så dagens video, det var Gran Turismo 6. Ses! Hej og mange tak for at I så med på vores video. I må rigtig gerne subscribe og like nogle af vores videoer.